Hej, mit navn er Pia. Jeg er 60 år gammel og bor i Aarhus i Danmark. Jeg fik diagnosen Alzheimers sygdom i 2020 og har nu levet med den forbandede sygdom i cirka 3 år. Lige efter jeg fik diagnosen, blev jeg fyret fra mit højt elskede job, og jeg følte, at mit liv faldt sammen. Eftersom flere og flere mennesker får diagnosen demens, og i en tidligere alder, er jeg meget optaget af, hvordan man kan støtte yngre mennesker med demens. Livet skal være værd at leve, og der skal være god støtte og mulighed for at bevare et arbejde, at rejse og være en del af meningsfulde aktiviteter, også med en Alzheimers sygdom. Vi har brug for stort engagement og finansiering fra regeringer i hele Europa. Derfor beder jeg om at bakke op om vores opfordring til europæiske ledere: prioritere demenssygdom.